sammen og velkommen til vores video. I dag skal vi prøve sådan en Twister challenge, hvor man kan få noget godt og noget dårligt. Ligesom noget cola og hundemad. Og det er det, vi skal lave. Ja. Ja, det ser ikke alt for lækkert ud, de der ting, vi kan få. Men hvem skal starte? Jeg kan gøre. Skal vi da virkelig starte, eller hvad? Ja. Så fjerner vi den her. Så er det ikke noget, man skulle holde på? Jo, vi skal lige holde lidt på den her. Hvis du drejer vi ikke. Herre eller snot? Det var i vand. Jeg er bare på den lige. Eller ikke. Er der hår i? Hvad smager den af? Ja. Ja. Så er dig, Axel. Hov. Nej! Ja. Jordbær eller Carolina Reaper? Det var den bedste, man kunne få. Ja, den der håber jeg er god. Husk at kigge over kameraet, eller hvad? Hvis din mund brænder, så ved du, hvad du har fået. Ej, så er det sådan Ind, tryk på den. 3. Okay, nu. Nej, ikke luk på den. Bare tryk. Der røg ud i min mund. Men hvorfor smager den faktisk godt? Spis den. Jeg er helt klar med den her. Er den stærk, Axel? Er den stærk? Ja, måske. Jeg kan lige opskrive sådan med den her. Jeg tror, jeg har fået Carolina Reaper. Jeg troede, den var blevet stærkere. Bare vent til det bliver din tur med det. Nej. Det er din tur nu. Ja, det er det. Er du klar igen? Så bare mor. Det er godt nok lækker. Ja. Snegl eller nej. Jeg ved, at man får snegl. Det knaser. Der var sneglehus i. Jeg tror, jeg er heldig. Tror du? Det smager af tropical. Ja. Det gør den. Tror du skrub? Jamen, så er det din tur. Held og lykke. Ja. Jeg fik den op. Og så er det den der. Du har fået en spand. Det er et hus. Det var også tropisk frugt. Hvorfor var jeg den eneste, der blev uheldig der? Nu må vi se, hvad det næste gang. Blåbær eller tandpasta? Ej, den var den bedste. Nej, det er bubblegum. Så er der ikke... Man får bubblegum. Det kan jeg godt. Jeg tror, det er blåbær. Har du fået Der er tandpasta? bubblegum. Så er der Axel. Det er kun de heldige. Undtagen dig. Cola eller hundemad? Bare hurtigt med den. Hurtigt. Ind med den, Axel. Ej, det var cola. Er det cola? Ej, det var heldigt. Hvad er mig? Jordbær eller Carolina Reaper? Den var lækker. Det er den stærke. Er det jordbær? Nej. Eller hvad? Er det jordbær? Hvis det ikke er stærkt, så er det jordbær. Er den stærk? Når vi startede med at være stærk. Så er det sikkert jordbær. Min tunge brændt. Især over den Det her. var nok jordbær så. Det er jordbær. Det tror jeg. Det var i hvert fald ikke stærk. Banan eller blæksprut. blæksprutte? Altså, jeg håber bare, det var sådan en god blæksprut. Så er det. Det er mukken blæksprut. Eller 100, det hedder jeg.
Jeg er heldig ikke for en 40-årig mand. Det er i hvert fald ikke banan. Du er heldig, du er ikke bare en 40-årig mand. Bussemand. Med hår i. Fy for helvede. For søren. Jeg må ikke bande. Så det er mig. Ej, hvor den varm. En ommer. Nej, Men den det er er på støj. cola. Nå. Så vil du få hundemad. Jeg vil smage cola. Ej, det må ikke gå. Ikke anbefale. Ej, det er jo ikke cola. Det er oppe vej fra den her så gør du det lige. Hvor lige fint der. Ej, det er fandme ikke lækker. Hvad man fanden. Nej. Nej. Eller hundemad. Det var en anden farve end den, jeg fik før. Ja, sådan. Det smager tyggegummi. Tyggegummi. Er det cola? Det smager bare mere cola. Så Det lugter af hundemad. hundemad er fandme ikke køn. Ja, lækker. Cola eller hundemad? Du får hundemad. Det håber vi. Hundemad. Hvor kan du ikke se, hvad jeg mener? Det smager godt. Hvad smager den af? Bare lidt, hvad det lugter af. Hvor I tårer i øjnene. Ej, smager den stadigvæk. Hvor smagte jeg tyggegummi før? Nej, den giver ikke anbefales. Nej. Enig. Det var en heldig. En god en. Uanset hvad, så renser den og smager på ikke. To tandpasta. Jamen, der er... Det er en stærk tandpasta. Ja, det er også det, jeg troede. Hvad er det, Colgate? Eller... Ja, det smager faktisk sådan lidt af Colgate-agtigt, ja. Nå, så er det mint. Ja. God en. Mm. Altså, man spiser jo tandpasta. Banan eller... Det er noget Axel, ja. Det er banan. ikke se over kameraet. Banan. Hvor er det banan? Jeg håber, jeg får min med tandpasta. Så der er Axel, så drejer på den. Yes! Det er lidt Det vil roligt. jeg gerne have. Det er tyggegummi. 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 Det er faktisk det bedste tyggegummi, jeg smagte. Nej! Det er da ikke tyggegummi. Snegl eller tropisk frugt. Det er de der baby-tandpasta, jeg har fået. Værsgo med det. Mange tak. Hvad var det, du fik? Jeg er Snart. heldig. Og det tropisk frugt Ja. igen. Men der bliver færre og færre. Det er tropisk frugt. Ej. Er det snart? Ja, det er Så din. Ej, det smager jo bræk. Ej, ad. Altså, det er kun nogle snegle. Det vil jeg ikke smage. Det er kun talberet snegle, der er gode. Som jeg ikke engang har smagt. Ej. Ej, hvorfor har vi ikke taget bøtter med? Pære smager. Nu ved jeg, hvordan pære smager. Du ved ikke, hvordan det 40-årige smager. Fy for helvede. Det er pære. Du er heldig, du er. Nej, der er pære faktisk god. Tak, så er dig. Ej. Kom nu, dreng på den vej. Ja. Cola eller hundemad? Ikke.
Du får det til hundemad. Jeg er heldig igen. Nej. Er der overhovedet flere dårlige tilbage? Ja, jeg tænker, der er masser af dårlige endnu. Ja. Så er vi snart. Nej. Hvad siger til, hvis den ikke smager banan? Aha, man kan også sgu banan. Heldig mand. Jeg vil bare sige snart noget værre. Så får jeg det snart. Lækkert snart. Lækkert! Og du skal vide, det kom fra et spørgeøjs, mand. Ej, hvor er det varmt, mand. Det værste snart, det er snart. Hvad er værst? Snart eller stejl? Skal du ikke smage? Jeg tror snart, den er værre. Hvornår har du ikke lyst til at smage grønne? Har du set en underbukser? Jeg tror det ikke kommer til at være. Jeg skal ikke være brækket. Far, Nej, det var varmt. far, hvad var værst? Snart eller snegl? Har jeg overhovedet fået det er jo snart. det var ikke til. Snart, den var helt uspiselig. Der er så slimet derinde. Den var ikke... Yes! Råd for snotten. Der er flere gode til mig. Jeg har allerede spist dem alle. Nej, det er fandme lort. Hvordan har det smagt lort før? Det smager bare virkelig dårligt. Først troede jeg også, at der kommer vi også til at sige hundelort. Det var bare Axel. Det er fandme uspist. Ja, jeg fik den. Ja. Jeg håber, jeg får tandpasta nu. Men jeg er ligeglad med den her. Jeg håber, jeg får tandpasta. Jeg fik baby-tandpasta igen. Bubblegum. Der er du. Første gang, der Hvor er det for snart? Strawberry eller chili. Kan det være noget vidt? Jordbær. Inden blev det bare ikke så stærkt. Nå, det smager af jordbær. Ja, den her gang, men så var jeg i tvivl om den anden var jordbær. Altså. Jamen, Det er, Det var vist bubblegum eller tandpasta. det er det bedste af dem. tandpasta. Tandpasta. Det er godt. Hvis det er tandpasta, så renser den smagen på snotten. Tak. Er det ikke rigtigt, at det smager af baby? Nej. Jeg håber, du får hundemad. Ej! Ikke igen! Nu har jeg kun dårlige. Nej, de har allerede taget alle de gode. Jeg har kun taget i morgen. Det var snegl eller tropical fruit. Den. Jeg får de to hver sin lige streg. Det smager overhovedet ikke af frugt. Det smager ikke af ananas. Det smager kun af. God mad. Hvor smager det? Ja, der var ude på den der børnegård i skolen. Der var der noget kummer.
Nå. Så bare med det. Ja. Må jeg håber lidt, du får snørten. For mig har vi alle. Jeg har allerede taget alle perler. Tror jeg ikke på. Haps. Er der hår i? Ej, var det en pære? Nej. Okay, er det ikke uspiseligt? Det er i hvert fald ikke pære, tror jeg ikke. Ej, altså jeg vil sige, den der slotsmag, den smager ikke af pære overhovedet. Og det smager af hår. Jamen, så er den nok pære. Jeg synes ikke, den er særlig god. Så er du bare ingen smag. Ja, det er virkelig. Det er godt. Det er mig. Jeg synes det er heller ikke. Det er snot. Jeg kan ikke overfor det. Nu håber jeg, det er bære. Lad os se. Jeg håber, det slimer i. Ja. Nå. Der var hår i. Hvis jeg får pærdigt den der. Snart er alligevel lige til at brække sig over. Så dårlig den er. Ja. Smagte den godt? Nej. Selvfølgelig smagte den. Der smager det som om man er nødt til at man er syg i nu. Nej! Det der, men det ved jeg ikke. Så var den her. Altså, jeg kan godt komme over det der med sneglen. Altså, Ikke igen! Det kunne jeg ikke. Er der overhovedet flere cola her? Du skal jo spise den. Ja. Men den smager så dårligt. altså, jeg skal sgu ikke have komad. Ja, den sidste runde, vi tager. Axel. Det kan godt være. Kom så. Eller, jeg har 17 minutter. Nej, hvor er du heldig. Ja. Jeg er så heldig. Altså, jeg kan ikke sgu tandpasta den her gang. Mm. Men det meste af den dør 100. Altså, det er noget fint nok. Ja. Nej, hvor er du heldig. Bubblegum. Ja, bubblegum er god. Smager den ikke af babypasta? Nej. Jo. Ja, den er derovre. Nej. Jo, den er. Den er derovre. Den er derovre. Nej, den er... Den er derovre. Den er derovre. Den er herovre. Den er derovre. Nej, Spidsen den derhen. Den er derovre. det gør den da ikke. Det gør den da. Ved du hvad? Hvis man kigger herover fra, nu tager vi det her. Hvad var det til? Og spidsen peger over imod det blå. Nej, gør. Så vil jeg også være med. Du kan kigge ned på den. Uden Axel. Nu kan jeg godt. Det er fordi jeg ikke vil have noget rykket med bordet. Nej. Jamen, så er det en omslag. Og... Hvis jeg ikke bare må tage den blå. Jeg tager den blå. Det er jeg fortjent. Det er lidt dårligt ting, du har spist. Ja. Ej, det var godt. Der er jo ikke mange, der har fået den bier. Banan. Men, hvad? Det var Hvad er banan. Axel? Nu er det sidste runde. Birk har taget sin sidste. Ja, eller snot. Der er, der er snart ikke flere pærer. Det er en snot, den der. Det kan jeg se på farven. Ja. Kan man? Ja, der er Axel. også for det. Jeg tror, du skal lige sidde... Du skal sidde lidt med... Er den så dårlig? Ja, det er mega. Den skal bare. Så var det der, jeg fik. Den er vanvittigt dårlig. Jeg har fået den 2 gange. Pæren smager perfekt. Jeg tror, jeg skal lige have det, skal det væk med. Altså, snotten smager ikke godt. Men pæren, den smager perfekt. Du er villig. Du er vanvittig. Nu skal jeg kun at tage tandpasta igen. Mm. Det kan jeg leve med. Hundemanden er virkelig god.
jo cola. Hvad smager colaen egentlig? Den smager af tyggegummi og cola. Ej, det er det bedste. Den er bedre end den. Ja, det er den. Det er faktisk det hele, at det går ud over mig. Det er også stor. Men hvis du får den der... Hallo, nu skal du. Det var den, jeg havde fat i først. Så kan jeg ikke gøre for den prøve igen, så det smager frugt. Nu lægger snegle. Så er det cool. Er det smile? Bare prøv at synge den. Hvis du ikke synger den, så går vi den ud. Så var den så dårlig. Man kan gøre det helt normalt. For et år siden måske. Jeg tager bare. Ja. Jeg håber ikke, jeg får kaldt af Reaper eller slot. Du må få tandpasta. Det er tandpasta. Ja, det var tandpasta. Please, bliv tandpasta. Så. Hvad vil du have tandpasta i stedet for? Det må vi komme. Ja, så er vi til. Ej, hvor er den varm, mand. Det kan man ikke. Det er hundevarer. Jeg er Det er den bedste. Altså, lige meget hvad man får som god. Jeg får faktisk helt dårligt over det, mand. Jeg ved godt, der var snot der. Ej, hvor snegl. Der er en værre. Ja, det var sådan faktisk. Det smager lidt koldt, ikke? Det gør det ikke. Det smager... Det Den går ikke med, du skal have blæksprutte. Jeg tror altså, der var en anden tandpasta før. Banan. Nej, der kan du hælde på bananen. Hvis jeg får en snegl, så giver jeg op, så går jeg. Jeg gider ikke mere. Jeg gider ikke have snot. Det kan jeg fandme godt. Du har hundemad. Eller kan jeg rette Reaper. Ja, det er ikke. Det er snart snart ikke blæksprut. Banan. Så får du blæksprut. Du Blæksprut. får sikkert blæksprut, men bruger du så banan. Blæksprut. Jeg kan ikke have de der steder. Nu er det knæs. Det var banan. Skal jeg prøve en gang til? Det er sidste runde, vi tager. Det er sådan. Eller er det så roligt? Husk at tygge på den. Ja. Og ikke bare gemme den. Det er helt nede med maven den her gang. Nu kan vi se, hvad det er. Okay. Vi skal tage en første for mig. Ja, hvad sagde jeg? Det kan man ikke have sket det der. Før var den der var så hjemme. Eller til den der bare. Så er det nu samme farve. Nej, den var... Den er den mørke. Det er sådan op, den. Ind i munden med den. Nej, det gør jeg ikke. Og den skal helt ned med. Nej. Jo, du skal i hvert fald lige trykke på den 3 gange. Nej, det gør jeg heller ikke. Jo. En gang. 3, Nej, en 2, gang. 1 i munden. Kom nu. Axel, ind i kindtænderne. Tyk godt på den. Røn rundt snop der. Så alle får snop med en gang. Hundemad. Cola eller hundemad? Jeg liger. Ja, det bliver svært, gang. Han har lige taget et glas lige før. Det er hundemad. Det smager ikke kønt. Det smager ikke kønt. Nej, det gør det ikke.
Man kan bare se de smil, bare sådan, og jeg kan også smage det. Er du okay, Axel? Du ved fast med den tænder. Ja, du er bare ved at smage det hele tiden. Hvis jeg fik en god smag, men fortæller det. Hvordan det er jeg ikke? Så fast. Nej, jeg har bananfast med tænder. Kan du høre noget igen, Axel? Så tager jeg lige den sidste, og så... Nej, du skal prøve, du skal prøve hundemad. Det er optøst. Hundemad, eller smørt. Blæksprutte. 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 Det er blæksprut. Jeg kan se, du kan farve lidt blæksprutte. Ja. En banan. Du kan ikke. Tak, Erik. Ja. Vi ses. Tak for det som nu. Jeg tager ikke helt. Ja. Tak for det som nu. Ja, tak for det som med. Husk at like og subscribe.